og velkommen til denne her video. Nu skal vi til at spise aftensmad, og så tror jeg, vi leger en eller anden leg, imens vi spiser. Og så ser vi, om der bliver mere tid, hvis I også lige skal nå at se Malles papegøje Son. Jeg har fået så mange beskeder fra jer i dag, om at I rigtig gerne vil se Son og se buret og alt det her. Men vi har haft så travlt, vi har stort set ikke rigtig haft så meget tid. Jeg har lavet en video i dag til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne, hvor jeg har pakket noget nyt ud, jeg har shoppet. Men det er her den første video i dag på selve Sanne Ville Family. Men se med her og se, hvad vi finder på. Og hvis jeg har lidt sorte render under øjnene og ser lidt træt ud, så har jeg lige været på motionscyklen. 12.000 skridt er det blevet til i dag. Jeg er meget stolt. Og de sidste par dage har jeg altså rundet 20.000 skridt om dagen, men i dag har det ikke lige været værd til at gå. Vi har hygget indenfor, vi har hjulpet Malle og firma lektier. Så dagen i dag er bare fløj afsted. Og nu sidder vi som sagt og skal til at spise aftensmad. Vi har lavet mad efter kostplanen, og det er det samme mad, vi fik i går. Chili con pollo, tror jeg det hedder. Fordi pollo betyder kylling. Og det ser virkelig, virkelig lækkert ud. Så, og det smagte så godt i går, så det glæder mig til at spise i dag. Pigerne får nudler ligesom i går, fordi at, de kan ikke så godt lide sådan noget mad her med chili, så de får nudler. De får nudler, det elsker de. De elsker faktisk nudler, så. Og jeg elsker den her ret chili. Con pollo. Con pollo. Nå. Hvad smagte du det? Det smager fantastisk. Er det blevet lidt mere stærkt? Ikke ret meget. Nej. Vil jeg prøve at putte mere chili i dag? Ja, det er. Jeg synes faktisk ikke, men det smager godt, især med det her døbelse til. Ja, det er lidt necrochens creme fraiche. Mm. Mm. Og vi skal lege en leg, ikke også, Sofia? Jo. Mm. Venter lige på Malle, og så ser vi, hvad vi finder på. Hvad for en leg er det? Ja, det synes jeg, I skal bestemme. Jeg har allerede bestemt. Mm. Hvad skal det være, skat? Den der, hvor man skal... Hvis man siger, ja, ja, så skal jeg tænke ind mit hoved A, B, C, D, E, F, G og så videre. Ja. Så skal I sige stop. Okay. Så siger jeg bogstav. Ja. Så hvem der siger et dyr, der starter med det, og med, ja. Det er dens tur til at sige det. Men man må ikke sige det samme to gange, eller tre, eller fire, eller sådan noget. Okay, hvem skal så? Vi venter lige på Malle. Ja. Jeg tænker, at det er mig, der skal starte, fordi det var mig, der fandt på ideen. Mm. Hvis jeg med ikke gider det. Og hvem kommer i morgen og skal se Malles papegøje, dværgpapegøje? Polly. Ja. Nå. Mm. Hvad siger Sofia? Mm. Har du fortalt Malle, hvad det handler om? Mm. Jeg ved det godt, jeg har lavet det. Sofia tænker alfabet ind i hovedet, vi siger stop. Nu er jeg godt. Stop. Kat. Hvad er det, der skal blive? Nå, det er jo skarpt derovre. Stop. Nej, jeg er ikke engang helt. Stop. Hun er altså ikke engang på gang. Hvad for hurtigt? Man skal altså lige have en chance, Sofia. Tænk, fortæl til Tien i dig selv. Stop. Ole? Ja. Hvad for katten hedder Ole? Er det Ole, eller? Nej, det skal være et dyr. Nej, det skal ikke være et dyr. Det skal være et ord, ikke et navn, Sofia. Nå, Orne. Ørne. Orm. Okay. Ja, jeg sagde altså Ørne. Ja, det kender vi ikke, du. Jeg sagde Ørne. Ja, det var mig, der sagde det først. Ej, du sagde Ørne, det er rigtig en hangris. Ja. Du får den. Sorry. Stop. Hej, O. Ørne. Mm. Det sagde jeg før. Mm. Skal du bare være hurtigt sige det igen? Nå. Stop. U. Ule. Åh, hvem får den? Det må du bestemme. Amalie, det hun har ikke prøvet. Mm. Eller har du? Ja, det har jeg. Jeg har også. Nu tager jeg mig sammen. Mm. Stop. Ej. B. Bianca. Bog. Ej, yes. En bird. Bækker. Ej, det skal være noget med et dyr. En anden ting. En bukgris. Bækker. En buhamgris. Bækker, jeg fik den. Bækker. Må det godt bare være en ting? Ja. Nå, okay. Det må bare ikke. Og jeg tror, du skal være dyr. Jeg tror jeg også. Stop. Igen. Ule. Nej, det har jeg sagt. Jeg kender altså ikke nogen andre dyr med u. Ure.
Det skal ikke være... En urokse? Nej, men det skal ikke være et dyr. Perfekt, det kan være alt. Nej, så Thomas. Stop. Stop. Jeg er ikke lige kommet i gang. Lige op, Ben. Stop. Ej, jeg var lige kommet i gang. Det gør han da. Stop. Stop. Det er nu far, han er ikke så hurtigt tænkt med. Stop. Undskyld, men vi kvinder, vi er lynhurtige. Jeg har sagt G. Et. Nej, G kulerød, så er det mig. Stop. G kulerød. Jeg har altså ikke lige gået i gang endnu. Stop. Stop. Hvor stop. Du skal ikke stikke den gamle ind i øjet. Stop. Okay, jeg starter nu. Stop. Du har ikke startet endnu. Amalie. Nå, det var Sofia, hun sagde æbe. Jo. Okay. Og det måtte heller ikke være et navn, jeg sagde bare Amalie. Den her mad, den smager fantastisk. Stop. Ål. Den. Stop. Se. Zebra. Okay. Nej. Citron. Sofia fik den. Jeg sagde sirupus. Og jeg sagde citron. Og hvem fik den først? Sofia. Okay. Jeg har hørt det først. Nej, vi laver et stensaks papir. Okay, så lad os lave det. Nu tre. Stensaks papir nu. Et point til mig. Okay. Et point til dig. Det er bare en ud af en. Du får den. Stop. B. B. En bog. Mor, det har du sagt. Bil. En bil, ja. Hvem er jeg den? Desværre. Desværre, mor. Stop. Nej, jeg er ikke engang gør det. Prøv lige rotte sig sammen. Stop. B. Dukke. Så er det mig. Stop. E. Elefant. Mm. Den er faktisk ikke så sejt. Stop. Stop en ven. Whiskey. Du har så wings, din tompe. Snak pænt til far, ikke? Din tompe. Du har så wings. Stop. K. Kat. Må da jeg blev sagt. K. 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 Morfar, mor, så bruger de. Stop. J. Jan. Nej, det må det ikke være det nu. Jeg. Farhavn. Jord. Desværre, Maja. Jeg kom først. Stop. Hvad? Hue. Jeg har den. Nej. Stop. M. Mor. Nej, det må man vist ikke sige. Jo, man må. Okay. Man må gerne sige. Man må gerne være med min familie. Okay. Stop. K. Kat. Nej, kat, ko, kurt. Nå, stop. Kurt. Må jeg også lige få alle sammen en chance, så var du hele tiden tager. Det er bare fordi, jeg er hurtigt tænkt, og det kan jeg ikke gøre for. Det er ikke godt. Okay, I får en chance. Men jeg siger altid kurt. Nej, mor får den. Mor får den. Stop. Kurt. Kastanje. Nej, det sagde du lige før. Nej, det var en mor, der fik den. Men alligevel. Nå, okay. Kop. Kanonkugle. Sofia fik den. Ja, Sofia fik den. Så er der fire Filippa. Stop. F. For. Frakke. Fire. Jeg sagde frakke. Og ikke hun har sagt fire. Det var ikke hvert navn. Jeg sagde frakke. Ja, jeg sagde for. Hvem sagde det først? Mor. Med far. Så får far den. Okay. Stop. Yes. Sut. Sut. Jeg sagde sut. Ja, sut. Og jeg sagde Sofia. Ja, det er et navn. Det må man ikke sige. Man må ikke sige et navn. Jeg er i gang. Man må gerne sige familie. Jo, om familien. Jamen, det må sige søster eller sådan noget. Ja, søster må du gerne sige. Far. Søster, far, mor. Far, mor må du også gerne sige. Sofia. Ikke navne. Jeg forstår sjovere med navne. Okay, så må vi også sige navne nu. Okay. Okay. Stop derop. Stop! Har du gået i stå? Det er fordi, jeg er i gang med det for anden gang i alfabetet. Jamen, det er lige ja, du må gerne stoppe nu. Nej, det har du stoppet. Åse. Åh.
Lad mig tænke igen der. Far, det var dig, der fik den. Nå. Ja. G. Hvad er det, fik den? Stop. Nej, stop. L. Lort. Nej. Ja, må du gå og sagt løbe i stedet. Nej, det var heller ikke pænt sagt. Det var ikke pænt sagt. Løbe. Og så på en børnekanal, det må jeg altså undskylde. Løbe. Undskyld. Så jeg lærte dig. Løbe, så fik jeg. Ja, løve lyder bedre. Sofia får den, man må ikke sige bandeord, hva'? Men der er altså nogen, der også siger sådan et ord. Ja, ja. Det er lidt meget. Bare snak. Ja. Ursula. Det er en butiktok, det siger. Ja. Men det må man godt sige. Man må godt sige Ursula. Ja, det må vi lige starte på. Nu siger jeg vil ikke være Ursula, så bliver hun det bare. Og så anden gang, hun bliver Ursula. Altså, stop. M. Mor. Den fik Sofie. Ja. Den er blevet sagt. Morten. Ja, okay. Morten Mønster. Åh. Nej, det er Morten Mønster, jeg tænkte på, men det er okay. F. 4. Ja, du fik den. Nu må Malle lige komme op i hurtighed. Ja. Vi sko. Sorry, men jeg spiser faktisk. Det er dig, Sofia. Stop. M. M? Morten Mønster. Jeg vil have en chance her. Ej, så prøver du lige. Det mener bæv. Så siger du altså undskyld, Sofia. Jeg var i tvivl, om det var M, og jeg vil gerne have en chance. Ja, det her er en børnekanal, siger du undskyld, skal jeg? Sofia, det gør man altså ikke, når vi spiser. Jeg vil også gerne have en chance. Okay. Hvordan, nej, jeg synger en profet. Og så tænker jeg lige. Vi taler lige om Mattes dvævpapegøje Son. Hvad vi skal lære Son? Vores papegøje? Vi skal lære den at sige. Hej, det er min. Det er din. Du fik den første skæve på forskud, ikke? Måske ikke. Og lige om lidt går vi ind og siger hej til Son. Og hvad er det, du gerne vil lære Son? Sige Sanne Ville Pammer. Og Son er sød. Jeg har lyst til at lære den alfabetet. Og jeg har lyst til at lære den at sige, Sandes pjuske! Fordi jeg engang havde en ondulat, og den kunne sige, pjuske, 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 Sandes pjuske! Og så hakkede den næbet ind i spejlet, ned sådan en spejl, som om den troede, den stod og snakkede til en anden ondulat, og så dansede den på pinden, Sandes pjuske, pjuske! Nogle gange kunne min mor næsten ikke høre, om det var mig eller fuglen, der sagde det. Ja, det er utroligt. Fordi den fik samme stemme som mig. Ja. Så den gjorde sådan her, sønne, spjøske. Det er utroligt. Faktisk. Ja. Mm-hmm. Men jeg vil gerne sige hej til Søren. Så går vi ind og siger hej til Søren. Men vi skal lige spise færdigt. Tak for mad. Tak for mad. Jamen, jeg spiser bare færdigt. Er du sikker? Det samme her. Nå. Nu skal vi lige ind til Søren. Hvor er Søren hen? Der. Malle spurer lige så i stuen. Så vi skal ikke gå efter. Men Malle vil ikke have, at jeg ser buret før i morgen. Fordi kun er det ikke klar, vi skal indrette det. Ja, vi har fået noget ekstra ting til buret, som Nadia har hæklet. Og Malle vil gerne gøre buret rigtig flot, inden I ser buret. Det står lige inde i stuen. Søren kommer ind og sover i buret hver aften. Men, men når vi har indrettet det flot, kan det så ikke stå herinde? Jo. Lige nu står det inde i stuen, så den skal sønne på aftenen. Men den kan jo rigtig godt lide at komme ud og flyve lidt rundt på Malles værelse. Ej, hold da så Ella. Der var også en i dag, der skrev, ej, er det en rigtig fugl? Yes. Ja, det er. Det er en helt rigtig fugl. Men når jeg ser på Google, du er på Hawaii, så synes jeg ikke, de var så pæne. Men så når man... Jamen, virkelig, så synes man, de er mega pæne. De er så flotte. Og ved du hvad, hvad tror jeg, Holly siger i morgen? Nej, det siger, Holly glæder sig. Åh, for helvede. Ej, du skal da ikke bande, skat. Hvad skete der? Eller jeg bider i mine fingre. Nå, okay, men ikke bande sådan, vel? Det er jo en børnekanal, det her. Nogle gange... Og det skal jeg også lige se. Nogle gange, så gør jeg så... Sofia? Her, og så er det så sidder sådan heroppe, og så er det så drejer den rundt, og så er det som om, hun sidder i kast. Nå, men pas på, ikke hun rammer pæren. Den kan godt være varm, Malle. Hun rammer den ikke. Det gør det, når lyset er slukket. Hvor er hun anden? Hun er deroppe. Ej, hun sidder op på katten igen.
Så kom her. Det elsker hun at sidde der. Har jeg ikke en anden stol, så jeg kan følge dig noget fra? Oh, ja. Og så elsker hun den der lampe. Stop, du skal ikke gøre en bange. Ja, hun kan jo godt lide den der leg. Hej. Er det sandt? Hun har godt lide, når man snakker med en. Ikke jagten, det tror jeg ikke, hun kan lide, Sofia. Nej, men vi leger. Nå, for jeg ved bare, når de pipper, så er det, fordi de er glade. Ja. Jamen, nogle gange, så skal hun stoppe. Jamen, jeg tror faktisk, hun siger, du kan ikke fange mig. Hej. Jeg kan høre, hun lyder glad. Se. Hej, du kan ikke fange mig. Hej, hej, Sofia. Din slap svans, siger hun. Og hun ved godt, når hun sidder op på katten, så kan I ikke nå hende. Jo, det kan jeg. Ikke? Jeg tror godt, hun ved det. Hvad laver du? Hvad laver du, lille søn? Jeg vil gerne lære den at sige, jeg hedder søn. Ja, det kan jeg da godt og forstå. Og jeg er en dværgpapegøje. Ja, og ej, prøv lige at se den nat, jeg lavede til Ella. Prøv at se, Ella. Ja. Ej, hvor er det sødt til nat, jeg lavede den bånd til Ella. Ved hun der? Hun beder sig i går. Åh, Ella, du skal altså være så sød. Du ser så sød. Det er altså en sød bold, Nadia laver. Hun vil lige være bedt mig i, altså hul i fingeren. Nå, nu tror jeg, vi slutter denne her video af. Nå, er det søsne kærlighed? Ej, jeg lige, Sofie. Nej, vi skal da lige have billedet til forsiden, hvor I står der. Det er da sødt. Jeg vil have et fortsat billede med søvn. Kan jeg lige sige tak, fordi I så med, og så laver vi en video igen i morgen. Ej, Søren, du er simpelthen en frækkert. Prøv at lade være. Ej, jeg glæder mig til at kunne æde den, når inde i bordet, så lidt nemmere, når man er den på maven, end når den er ude. Ikke? Den skulle ikke særlig pænt lige nu. Hun er måske en rigtig flot. Ja, i morgen skal de se det. Kan du sige tak, fordi I så med? Ja, der er det så meget. Hej, tak, fordi I så med. Hej, hej.